to egentlige vektorer, vektor A og vektor B, samt vinklen imellem vektorerne, gælder, at skalarproduktet A, vektor A prikket med vektor B, også kan findes ved længden af vektor A ganget med længden af vektor B, ganget cosinus til vinklen V imellem den. Hvilket også er det samme som sinusrelationen i den her trekant, hvor at den sidste side er vektor B minus vektor A. Den første side, længden af den første side i anden, plus længden af A-vektor i anden, plus længden af B-vektor i anden, minus 2 gange længden af A-vektor, gange længden af B-vektor, gange cosinus til vinklen V, hvor at vi så bruger vektorernes længder som siderne i trekanten. Nu har vi bevist den her sætning ved hjælp af cosinusrelationerne, og nu vil vi så bevise den, når vi bruger regneregler for skalarprodukt. Den hedder b-vektor minus a-vektor. Længden af b-vektor minus a-vektor i anden. Det kan så også skrives som, når vi bruger den her regneregel, der hedder a-vektor i anden, er lige længden af a-vektor i anden. Så kan vi så også omskrive det til b-vektor minus a-vektor gange med b-vektor minus a-vektor. Det her, det er en kvadratsætning, så derfor kan vi omskrive den til længden af b-vektor i anden plus længden af a-vektor i anden minus 2 b-vektor gange prikket med a-vektor. Da de to venstre sider nu er ens, må det også betyde, at de to højre sider er ens. Og derfor kan vi sige, at længden af a-vektor i anden plus længden af b-vektor i anden minus 2 b-vektor gange cosinus til vinklen er lige den, der står her. Længden af b-vektor i anden plus længden af a-vektor i anden minus 2 ab-vektor. Det er så ens betydende med, at så kan I se, at de her to, de kan gå ud med hinanden, fordi de er ens. Så trækker vi det bare på begge sider, og så dividerer vi med minus 2 på begge sider, og tilbage har vi, at længden af a-vektor gange længden af b-vektor gange cosinus til vinklen er lige med a-vektor prikket med b-vektor. Og dermed er sætningen bevist.